Hejsa, hejsa. Så tager vi en episode 2, og som I nok husker, så sluttede episode 1 jo meget, meget dramatisk. Ja. Som vi ville have det. Præcis. Og nu slutter... nu starter episode 2, men jeg dør! Alligevel ikke. Så er du fanget indenfor, eller hvad? Jeg ved ikke, om jeg vil kalde det fanget, men ja. Så vil du bare kalde det fanget, vil jeg tro. Ah, shit. Cool. Men så kører vi endnu en episode. Planen for den her episode er selvfølgelig, at jeg finder diamant, ikke? Det er planen. Det er planen. Vi håber, det lykkes for Anders. Ja. Og at han ikke begynder at græde. Ja, det vil være højst tragedeligt. Det lyder som en frygtelig, når Anders græder. Det er så vanvittigt irriterende. Det er simpelthen ikke rart. Nej. Okay. Det er ikke, jeg kan lide. Så er der bare dobbelt væg i det her lort, jo. I hvad? I vores hus. Nå ja, ind til min mine. Du har vinduet lige oven i min mine, det kan du ikke. Det fandt jeg så ud af. Ja, lige sætter på TS, så jeg sidder hele tiden og holder den TS-knap inden for at snakke. Ja, det er godt. Jeg har lige omvendt, hvis man sidder på Skype, så holder jeg knap inden og sætter TS. Lige irriterende. Jeg har ikke fundet noget diamant endnu. Ah, så må vi fortsætte lidt længere, ja. Så. Hey, diamant! Nej, okay. Det skal være fedt, ikke? Så nu står solen op, så tør jeg komme udenfor igen. Eish. Okay, så ikke så længe den der creeper står lige der. Gå med dig. Creeper. Nej. Ikke spring vores hus. Anders har lige bygget det. Nå, ikke mit hus. Hvorfor kan man ikke slå igennem døre længere? Hvis de vender... Nej, det ved jeg ikke, det er aldrig på, tror jeg. Jeg kan skyde igennem. Jeg er ikke sikker, jeg er ikke så meget i det. Jeg kan ikke lide det her. Er du fanget fuldstændig, eller hvad? Jeg føler mig fanget fuldstændig. Opadder. Okay, jeg har fundet masser af iron, men jeg har ikke fundet noget kul endnu. Klart ikke være omvendt. Nej, jeg har aldrig fundet noget kul. Nej. Ja, så kan vi jo bare se. I'm too strong. Så Thomas, han skulle ikke klare det mere. What the den første, fuck? Der døde, det var Thomas. Hvad fanden er det for sted? Jamen, jeg... What the fuck er det for sted, jeg starter? Det var da ikke her. Det var ikke her, vi spawnede første gang. Nå ja. Så, dreng, så har jeg lige lidt adventure. Thomas skal finde hjem igen. Yeah. What the fuck? Skal jeg komme ud og lede efter dig? Selvfølgelig så kan jeg ikke øde lidt noget her. Ja. Der er mange blæksprutter og sprutter. Skødt. Jeg fandt kul. Det var sjovt, det blev jeg mere glad for, end jeg fandt jern. Det er meget fedt bjerg, der er det her til gengæld. Nu ligner bare, at vi bor et rigtig fladt sted, gjorde vi ikke? Det er herligt. Så hvorfor ser jeg bjerg? Jeg ved ikke, vi bor på en ø. Men det er rimelig nice bjerg, det der faktisk. Og så er der sne over på den ude. Får. Det er faktisk bare så mange får, det ligner sne. Det er New Zealand! Ah. Det er sjovt, fordi der er mange får på New Zealand. Fuck, der er mange får her, mand. Det er helt vildt, faktisk. Og her der er alt for meget kul. Jeg overgår ikke til at mine det, mand. Seriøst, hvor fanden spawnede jeg henne? No clue. I'm digging a hole. Okay, det er det. What? Thomas er farlig. Er det en episode? En meget... What har du sat vand af spawn på, eller hvad? Midt i en standard server, jeg har ikke... Det er hverken bucket eller noget som helst, det er bare fuldstændig standard. Ja. Yeah. Så vi bruger en hel episode på, at Thomas skal prøve at finde hjem. Det bliver klipfingeren, finder Thomas på sin hjem. Så stopper vi den bare lidt før du finder sådan. Når du allerede selv har set det, så bare sluk den bare sådan. Når vi bliver nødt til at gå nu. Det brune får.
Og så finder du så hjem i næste episode, sådan lige med sammen. Men Anders, du burde næsten gå op i huset og lige tage alle de ting, der sprang i luften. Egentlig. Jeg gider ikke have din... Okay, jeg skal nok gå op. Nej, men det er egentlig ikke så meget. Det hele huset ligger der jo også. Har du udlagt mit hus? Creeperen kom ind i huset, fordi jeg kom til at åbne døren jo. Ej, men ryg da. Jeg håber aldrig nogensinde, du finder hjem. Og så bliver du aldrig optaget jo. Åh. Så er jeg ikke mere føde, så nu begynder vi at stive. Det skader det. Ej, mand! Så kommer... Ej, man kommer bare op i et hul! Hvad fanden har du lavet? Jeg har ikke lavet noget, det creeper, der gjorde det hele. Thomas. Jeg foragter dig. Jeg fatter ikke, hvorfor jeg er her. Ved du hvorfor? Det er fordi, du røg i helvede for at være sådan... En husspringer. Det var da mega sær sted, jeg spår nu. Og skiltene også! Ej, nu holder du! Kan du se noget højt bjerg? Jeg gider ikke engang kigge. Hvis du virkelig prøver. Jeg har set bjerg. Men det var det der bjerg der, det burde du kunne se herfra. Eller se til herfra. Vormums, mens du prøver at finde vej hjem, så spiser jeg noget kylling. Jeg tror ikke, jeg finder hjem. Tror jeg seriøst, ikke? Ikke, det Jesus Christ, mand. Vi startede sgu da der, vi gik sgu da ikke nogen steder. Ja, ja. Så kender man ham igen. Det er da alt for random. Please, folk, giv mig lige ret i det her, det er pænt random, jeg starter sådan en mærkelig sted, jeg lyder det. Overhovedet ikke. Sumpen vækker dig tilbage, Thomas, det er derfor. Det er det, jeg mener. Jeg kan ikke engang se sump, altså jeg kan se, hvad hedder det, ørken, og jeg kan se sne, men fandme ikke nogen sump. Det er så random. Kan du ikke også bare dø, så? Nej. Det er faktisk et meget fedt sted. Ikke lige så fedt som sump, altså for helvede. Vi har ikke fundet Shrek endnu, så du er allerede død. Jamen, det var da ikke med vilje, jo. Jeg tror, det var med vilje. Det er faktisk et ret cool sted, jeg er. Det er nogle syge bjergformationer og sådan noget. Hvor er skiltet henne? Der mangler et skilt. Det eneste, der faktisk mangler, det er træer. Det er der faktisk ikke noget af. Men alt andet er der fandme. Åh, det er sygt, det bjerg der, ja. Men hvor fanden blev jeg spawnet der? Nå, så vil jeg allerede skal på et eventyr ud at finde Thomas. Jamen, det kan da være en lucky ending, kan jeg sige. Nå. Ude i verden går jeg. Helt alene og fortabt. Jeg er da også alene og fortabt. Ja, du er ikke spændende at høre på. Helt alene går jeg ud i verden for at lede efter min savnede bror. Jeg kan se ørken. Kan du se ørken? Så skal jeg lige hoppe ned igen. Kan du se en ørken? Jeg har set meget ørken, faktisk. Okay, fordi der er en ørken her. Og så er der græs. Gå hen til den der linje mellem ørken og græs. Og der er mange får her, det vil jeg lige dræbe. Er der mange får? Så jeg tror, at du er tæt på mig. Ja, det er ved New Zealand nu. Det kunne du gå hen nu. Kan du finde det der ørken igen? Er der sådan en lille en græstot, altså sådan rimelig, sådan en lille bjerg. Hvor det udelukkende består af græs. Ja, det er sådan en wasteland. Nu er jeg over ved, hvor jeg kan se ørken. Hvad er det? Kan du se køer? Prøver... Nej, men jeg kan stadig se en masse for. Jeg har så slagtet nogle af dem. Jeg har fundet nok til, at vi kan lave en seng. Hver. Har du set i brun for endnu? Nej. Jeg tror, du er... Gå op på en top. Føl den der grænse mellem ørken og græs. Nej, på en, du løber sikkert bare den forkerte vej. Så stille!
Men jeg, jeg står ved ørken og græs nu. Det var ikke sådan de lige overgang vel. Hov, nu har jeg fundet det. Nu ved jeg, hvor jeg er. Tror jeg. Jo, det var vist der, hvor jeg kiggede. Det var sådan, du skulle over vand, ikke også? Nej, jeg går over noget vand. Hey, jeg har fundet en village. Jeg har fundet en by. Seriøst? Ja. Cool. Seriøst, hvor fanden er du henne, mand? Jeg har ikke nogen idé om nu. Hey, der er vandet, du snakkede om, tror jeg. Og der er blæksprutter der. Kan du gå tilbage til det der vand der? Det der vand. Det er bare som om, det er det eneste vand. Find vand! Det eneste vand i spillet, altså. Jeg forstår bare ikke, hvordan du så ikke har set øen. Eller den der village der, fordi den er lige på den anden side. Er du gået over vand, eller hvad? Men altså, jeg spår. Kan du se de der høje bjerge endnu? Nej. Nå, så er vi ikke det samme sted overhovedet. Okay, jeg ved ikke, om jeg kan finde hjem nu. Og så er vi bare begge to for mit. Åh, hvor er det godt, det her. Her er der græs, og... Okay, jeg går over mod... Herover nu. Jeg går over mod byen. Så bor jeg derovre, Thomas. Jeg bor hos byen. Men er der slet ikke nogen bjerge eller noget som helst hos dig? Det er fuldstændig goldt. Altså, det er stort set flat. Der er for oven på huset. Det ser dumt ud. Jamen, det kan folk så grine af. Ja. De kan jo så ikke se, fordi du laver et lands, du lands sært sted. Jeg savner TP. Åh, gud, mand. Jeg kan ikke engang gå over til byen, for jeg skulle finde dig. For helvede, mand. Du er sikkert bare en helt anden ende af et eller andet lort. For kæft, hvor der mange får her. Det er der virkelig også her. Men der er altså også bjerge. Der er altså ikke så mange bjerge her. Jeg kan se græskar. Jeg vil have græskar. Skal jeg lave græskarfarm? Nå, men så bliver det spændende. Jeg går bare tilbage i huset, så bygger jeg bare en masse. Det bliver spændende at se, hvor langt jeg er nødt, når du kommer tilbage, hva'? Åh, nu har jeg ikke mere liv lige om lidt. Fuck. Du begynder bare at miste liv, men du kan ikke dø af det. Du kan også prøve at slå dig ihjel og se, hvor du så havner henne. Ja, sådan at få et nyt spawn. Ja, prøv. Du er lige vel alligevel. Det må man sige, ja, så. Mhm. Nu begynder jeg at dø. Godt. Slå dig ihjel, find noget vand og drik dig, eller hoppe ud af en klippe, eller sådan noget. Måske jeg også lige selv skal finde tilbage på et tidspunkt. Der er en ko. Ja. Jeg fatter ikke, at jeg bare spawner et eller andet tilfældigt sted. Dør du nu? Jeg slår en ko i stykker. Eller ihjel. Stykker? Okay, det tager lang tid at slå en ko i stykker. Okay, nu bliver det altså snart mørk, så dør du alligevel, så det er fint nok. Åh, hun er ikke så negativ. Jeg tror ikke, du overlever natten, Thomas. Hvor er fanden med, jeg kan finde tilbage? Jeg tror, det er lige hernede. Hvis det ikke er hernede, så er screwed. Jo, det er det. Godt nok. Ah, det er pisse mig af det her, mand. Så laver jeg en seng, så vi kan få et spawn. Jamen, så er det kun dig. Ja, ja. Men når du kommer en gang, en lang tid. Måske bare dumt, Anders. Måske vores eneste chance for at finde hinanden på et tidspunkt, det er at dø begge to. Jeg kan heller ikke sove, uden du sover din pappa. Jamen, sætter du ikke de spawn alligevel? Nej. Først når man har sovet. Nu vil jeg nede i min grotte. Åh, jeg har ikke noget træ i! Åh! Har du ikke lyst til at dø sammen med mig? Nej, jeg har ikke lyst til at dø sammen med dig. Kom nu. Jeg har ikke lyst. Okay. Jeg lægger alle mine ting ind. Ja, det var en, en spændende start på en ny episode. afsnittet er faktisk færdig om, om et minut. Vinder Thomas nogensinde hjem? kan I have det godt, folkens? Vi håber, vi får et mere spændende afsnit i næste omgang, vil jeg sige. Ej, shit. Så stille og roligt. Ha' det. Hej, hej. Thomas drowned.